jo ret smag frøjter. Okay. Nej, Jonsson, lad være. Hvorfor ikke? Jeg skal stå sådan der, og jeg kan ikke fjerne dit hoved. Hvorfor det? Nej, det sejrer, det sejrer sådan der. Jeg vil ikke fjerne dit hoved. Tak, nu blev det ikke grønt billede. Du kan sætte dig Jeg var med. Nej, det er ikke derfor. Det blev et godt billede. Jo. Og ja, du skubber mig ud af billedet, mand. Og Alice, nu skal du tage et billede med mig med det. Okay. Hvis du bare sætter den ned til slangen, så har jeg, hvor jeg har billeder af jer alle sammen. Okay. Lukas. Så hej. Så. Jeg filmer. Bare roligt. Jeg får det hele med, og jeg kommer det hele i videoen. Så, tak skal I have. Sådan der. Er der nogen, der prøver at stikke en hånd i den? Lad den flyde, ja. Og så lad den lige få en pause. Den rasler. Au. Pause. Pause.